Hej, det er mig igen. Helmers Catering. Jeg skal bare lige vise jer, hvordan man kan lave fiskefrikadeller på en lidt ny måde. Lidt dejligere, lidt nemmere, lidt luftigere, lidt lettere, lidt mere sommerklar. Og hallo, opvasker, kom så i gang med det der. Heller. Tilbage til hovedpersonen. Tilbage til personalemad. Jeg fandt noget torsk i køleskabet. Jeg fandt noget laks i køleskabet. Jeg viser jer. Jeg er i fuld gang her med at vende dem. Noget fiskefrikadeller. Der er kommet gulerødder i. 2 æg. Noget frisk chili. Og hakket ind. Super lækker fiskefrikadeller. Jeg skal lige vise et tilbehør, jeg har lavet. Undskyld, vi går så langt. Har jeg lavet en lille hvidkørt appelsinsalat. Jeg smagte til med hvidens eddike, appelsiner selvfølgelig, persille og en lille hjemmelavet remoulade-puré. Jeg rørt op med yoghurt, så ikke så meget fedtfattigt. Det er det. Det var alt fra Helmers middags frokostret fra i dag. Tak, hej.